Camro Safe Trap Automatic er en fuldautomatisk gasdreven musefælde med NFC-tæller og app. I den indbyggede skål kan du placere faste lokkemidler. Det innovative design tillader lys og luft at strømme gennem fælden og stimulere musens naturlige adfærd til at søge op i fælden. Når musen kravler op i fælden, og vippepinden aktiveres, udløses stemplet, og musen aflives øjeblikkeligt og humant. Slaget registreres på den indbyggede tæller. Fælden genlader på 2 sekunder og er klar til brug igen. Du kan selv fjerne døde mus eller lade naturen klare oprydningen. Med din telefon kan du scanne fælden med vores app og få indblik i din fælde. Se blandt andet antal slag, historik, statusbeskeder og meget mere. Camro Safe Trap Automatic kan købes online og i udvalgte detailbutikker.